Nu kan vi altså sige godmorgen til en vaskeægte reality-ekspert. Det er dig, Line Vesti. Godmorgen. Du er tv-tilrettelægger og har lavet en hulens masse reality. Og nu ved jeg godt, du ikke er specifikt at caster, Line. Men alligevel, så ved du jo rigtig meget om reality-typer. Så jeg kunne bare godt tænke mig at spørge dig, hvis nu mig, Andreas og Mikkel skulle være med i et reality-program, hvilket et synes du så, vi kunne passe ind i? Og jeg tænker, at vi skulle starte med Andreas. Jeg tager lige noter her, fordi jeg skal indskrive en ansøgning lige om lidt. Jamen, jeg synes faktisk, Andreas, du er lidt den svære, synes jeg lige sådan at placere i et reality-program. Ja. Altså, du er jo en skøn, charmerende fyr. Check, check. Jeg tror også, du er sådan en, der godt sådan kan lide at læse sådan den belæste type. Jeg tror også godt, du kan lide at komme lidt ud også på landet. Men lidt den der ud. Irriterende, bedrevidende type. Det skal også være med. Hvad kunne så passe til ham, Line? Jamen, jeg tror, at sådan et program som Hjem til Gården, der vil du være rigtig god. Hjem til Anders. Du vil være en sindssygt god storbonde, tror jeg. Okay. Jeg tager den. Okay, hvis vi kigger over mod Mikkel Rosendahl. Altså Mikkel, der tænker jeg godt, man kunne putte ind i sådan en lidt mere sådan bikini-agtig reality-genre. Ja, godt skåret. Det er du. Er sådan en, du er en festlig fyr, du gør lige drinks, du gør lige at være lidt på floor, forestiller jeg mig. Ja, ja. Du er også en taktisk fyr. Jeg tror, du er sådan en, der kan sno pigerne om dine lillefinger. Jeg er kommet for at spille spillet. Du er kommet for at spille spillet, ja. Ikke badeferie. Nej. Altså, jeg har været lidt, om det var Paradise eller X on the Beach, men jeg ved ikke, om du har nogen vilde sådan ex-kærester, så jeg tror faktisk, jeg vil passere dig over på Paradise selv. Okay. Hvor bliver det bare en bedre bedre. Det er modtaget. Og jeg tror, at, at du, Jojo, du slår mig lidt som sådan en rigtig sådan stærk powerkvinde. Også sådan lidt konkurrencelysten, men god på et hold, men også sådan er der for at vinde. Og så synes jeg, jeg har hørt i radioen, at du har bestedet Kilimanjaro. Så jeg tænker, sådan, jeg godt kunne placere dig jo den der sådan lidt med overlevelsesgenre. Så jeg tror, sådan en Robinson-pige, den der står og løfter trofæet til sidst, det kunne jeg godt forestille mig. Det, man hører, er man selv. P3.